Men nu kommer sidste rytter. Måske vi har rykket rundt på toppen af ranglisten her. Det får vi at se om lidt. Det er Theodor Wilfang Just Linde på Active Rapper. Tiden, der skal slås, hvis man kan vinde denne konkurrence, det er 64,31. Og vil man med til pointoverrækkelsen, så skal han slå tiden 68,40. Ui.